Tim, kig på mig. Er du sikker på det her? Okay. Stop! Skideskubber! Vi tager den der! Hvad er der rundt om, mand? Kom nu! Nej! Hvad fanden gør vi, mand? Find Irene. Genial, Frank! Du skal sgu ikke tænde for det lort, du. Tim, du lover mig, du ikke bliver vild med det her, ikke? Ja, ja. Og bilen, den holder der, hvor vi aftalte. Det er løgn. Det er kraftedeme løgn, Tim! Du skaffer den bil, jeg eneste, jeg bad dig om. Åbn den der, siger jeg! Jeg er kun praktikant! Vi er sgu nødt til at give os noget arbejdsro herinde. Han dør! Giv mig pengene. Vi to, vi hjælper hinanden. Hjælper? Ved at køre mig ind i et vejtræ. Og så plukke mig ned bagefter. Det er kanon, der. Er der sindssygt, det virker, det her. Mor, der har smurt en madpakke til dig, vel? Jeg har brug for noget sukker. Du skal ikke sidde fin mad nu.